Han er fucking så dum over. Skulle ikke prøve til dig, mand? Det er lort. Okay guys, today we're going to continue our group work on the literature. So please get out books and start working. Okay, you weren't here yesterday, so can you join Philip? For sent. Hvor er Malene? Ja, det her, så rykker vi det her andet sted. Jeg tror bare, vi gør det forkert før. Ja. Men skal vi så lade det om, hvis vi den der gang kan lade det? Hvad er du, 3 år gammel eller hvad? Hvad har jeg gjort? Han har slået mig ihjel. Hej, hej. Ikke stol på ham, ikke stol på ham. Jeg skal nok få ham af vejen. Han slog mig ihjel. Ja, han slog mig ihjel.